Så optager vi. Skærmen er rigtig mørk. Jeg ved ikke, hvorfor skærmen bagpå er så mørk i dag. Det er nok fordi, det ved jeg ikke hvorfor. Jeg bruger heller ikke den skærm bagpå. Der er sådan noget 3 sekunder forsinket. Men jeg er simpelthen ude at gå nu, og det er simpelthen første dag i det ved jeg ikke, et halvt år, hvor der er rart at være ude for. Der er en lille smule køligt i vinden, men det er stadig varmt og lummer, der er der. Yes, vinden er både varm og lummer, men der er stadig en lille smule køligt i luften. Og det er rigtig rart. Men der er stadig varme. Hvis vinden læser, så vil det blive mega varmt. Og min lejlighed er jo rigtig lummer og pænlig og fugtig og varm igen. Så det er rart. Og jeg kan ikke stå her hele dagen, jeg bliver nødt til at være det. Det er et gammelt sted at være. Og jeg har heller ikke nogen penge nu, så... Yes, må lyde det de her 20 minutter. Inden jeg skal hjem og sidde og koge min lejlighed resten af dagen. Yes, lad os komme ind i læge. Jeg er sådan set bare for at komme ud. Jeg skal ikke nogen steder hen. Jeg kunne også gå 5 gange rundt min blok. Det har jeg ikke lyst til. Det er meget bare at komme lidt væk. Yes, det er super godt. Nu er vi simpelthen i læ. Lad os lige komme 20 meter ind i skoven væk fra vejen her. Og yes, det regner jo også hele tiden. Det er som om, det var så regn hver nat. Bare fugtigt. Nej, men rigtig god fredag til alle sammen selvfølgelig, og god weekend. Og ja, der er mange ting, der er det ikke alting, der er sådan dårligt. Der er mange ting, der er godt i mit liv. Jeg har stoppet med at ryge smøger, og jeg har stoppet med et drukture. Men jeg kommer ikke sådan rigtig ud, det gør jeg ikke, oplever ikke rigtig noget. Yes, jeg kommer jo her, der er mange, der ikke sådan går i skoven, hvis de bor midt i København. Nu kommer jeg jo herud ret tit. Så, når det er tit, så tænker man ikke på det i sin hverdag, det man nu kan, før man ikke kan det. For eksempel, nu kan jeg gå her. Kunne jeg ikke gå her, hvis jeg boede midt inde i København, så vil jeg bare være omgivet af 10.000 vis af biler og mennesker. Det ved jeg heller ikke. Det tror jeg heller ikke, var særlig rart. Og totalt meget larm. Yes. Nej, hvis det irriterer mig, der går 3 mennesker 50 meter fra mig og står, så er det ikke om, jeg lige skal bo midt i København. Det vil bare være sådan en mur af støj og biler og stemmer og larm og bevægelser og blinkende lys og lyde, og det ved jeg ikke, om hvad er så rart. Det kræver nok, at man har det godt, men det er jo det, folk, der lever sådan, de tænker ikke over det. Hvor meget uro og støj, der indtaler omkring dem. De lægger ikke mærke til det, fordi... Det gør jeg ikke, fordi jeg ved, jeg er autist eller hvad, men jeg lægger altså mærke til det. Støj og stemmer og lyde og bevægelser og sådan nogle ting. Ikke fordi jeg overfølte så meget for støj. Så. Men det er det, når jeg er fuld, når jeg har drukket, så er jeg lige glad. Så betyder det ikke noget for mig. Så generer det mig ikke alt muligt at have så mange mennesker omkring mig og støj og sådan ting. Så, men jeg går ikke og drikker mig fuld ud, det skal jeg heller ikke. Og jeg ønsker ikke at komme tilbage til det der liv, hvor jeg er fuld 2 gange om ugen. Og ja, så skal mit liv være mega anderledes, så skal jeg jo have 10.000 kroner, og så skal jeg have penge til bare at køre rundt i taxa fra det ene sted til det andet og være fuld. Og... Nej, det savner jeg ikke, det liv, og jeg er så heller ikke 35 år mere. 30 år, jeg er så en ældre mand nu, 53. Min fysik er altså ikke det samme som dengang jeg var 35. Yes, nu har jeg min løber, nu må I kigge her til højre her. Hej.
Ja, det jeg optager her, løber, hundelufter og ting, der går, og børne, der går, det er jo folk, der bor i området også. Så hvis jeg går her 20 år, så går optaget, så får jeg optaget af flere tusind mennesker. Så det er ikke fordi, jeg ikke vil have nogen mennesker på min video, det må jeg rigtig gerne. Det skal bare ikke være folk, som lige bor omkring mig, som ikke ved, at de kommer med på video, og de kommer på YouTube. Der er noget andet, hvis jeg sidder i lokale, og alle folk, de ved, at jeg er YouTuber, og de er med på at komme med på min video. Jeg kan ikke redigere mit video. Det vil sige, jeg kan ikke sløre folk, jeg kan ikke klippe folk ud. Så det er så lidt besværligt at være YouTuber, når man ikke kan finde ud af at edit sit video og skære ting ud og sløre sådan nogle ting. Yes. Det er ikke fordi, jeg er helt debil, men jeg bliver simpelthen nødt til, men det er fordi, mit liv er, som det er, og mine penge, og det er bare noget, ja, det er ikke noget lort, der er der ikke, det er noget, min økonomi er noget lort, der er det. Og min verden, jeg har ikke lyst, jeg har ikke overskud til det, fordi jeg optager video, som jeg gør nu, jeg kan ikke se, hvad jeg skal klippe ud. Jeg kan selvfølgelig klippe nogle ting ud, så jeg kan gøre min video lidt kortere, når jeg går her, men det er så den måde, jeg optager på. Jeg laver sådan nogle offline, ligesom live videoer, hvor man bare snakker. Men det er en anden måde at optage video på. For det første skal man have samtalen kørende, fordi jeg kan ikke bare klippe det ud, det jeg vil have med og ikke være med. Og det hele kommer jeg bare med. Og så klart, det kommer så også til at virke ægte. Yes, tanken har også strejfet mig og simpelthen at tage muligheden for kommentarer på mit video. For jeg bruger meget tid til at læse og skrive kommentarer og irritere mig over folk, der bruger det til at skrive negative. Men det duer altså heller ikke. Det er jo flere hundrede tusind mennesker, der har adgang til at sidde anonymt og sidde og hate på folks liv og person og hjem og sådan noget. Ting. Men det er så, de fleste kan godt finde ud af at skrive over det, så jeg har besluttet mig for, tror jeg, at jeg bare fortsætter, som jeg gør indtil videre, at jeg bare ret hård, og jeg simpelthen bare sletter og parkerer. Som vi ved, jeg gør, så har jeg jo slettet og parkeret flere tusind YouTube-konti. Men mange af dem, det er folk, der sidder og bliver ved med at lave falske, den ene falske konto efter den anden. Så. Men jeg synes, at dem almindelige mennesker på YouTube, almindelige børn og unge, skal kunne lov til at skrive en kommentar og sige hej og få et svar tilbage igen. Det synes jeg er hyggeligt, så. Men desværre åbner man så også for adgang til alle mulige tosser, der skal sidde og skrive, så det er jo dem, man ikke gider at have på sin YouTube-kanal. Men det gør jeg så på den måde, at jeg fortsætter, som jeg gør, at jeg simpelthen bare sletter og parkerer. Og ja, det skal jeg så vide, at hvis man så har en dårlig dag, og synes man skal til, at det er den værste lortevideo, de nogensinde har set på YouTube, og jeg ligner en stor fed idiot. Jamen så bliver man nok blokeret, det gør man. Og det gør man på min YouTube-kanal, så det gider jeg ikke at have stående på mine videoer og sådan nogle ting. Yes, jeg er førtidspensionist, og mit liv er altså ikke for spændende i forvejen, og det er jeg jo en udsat situation også i forvejen, fordi først har jeg ikke særlig godt liv, og jeg er førtidspensionist, og jeg har ikke noget familie, jeg har ikke rigtig noget venner, så jeg har ikke sådan lidt lyst til at blive udsat for sådan en mur af hadefuld negativ pis fra folk online. Så jeg kører den hårde stil, at det er simpelthen det slet blokere, og det har jeg tænkt mig at fortsætte med. Og når jeg bliver træt af det, så tager jeg har det ikke så slemt nu, fordi folk de ved, at deres konti bliver blokeret på min YouTube-kanal. Der er nogen, der lige dukker ind, som ikke har fulgt mig, som lige dukker ind, eller en ung mand, der lige skal fortælle mig, om en stor fed idiot, nasser, eller hvad man nu er, sådan nogle ting. Så, men de ryger jeg ud igen. Jeg ser dig jo, for jeg tjekker mine kommentarer. Og jeg har jo ikke så mange kommentarer mere, fordi jeg har kørt en hardcore, jeg har kørt en hård linje der. Men alle jer, som er almindelige mennesker, I er velkommen til at sige hej og sådan noget. Ting. I får et svar. Det, der kan godt gå noget tid, fordi det, jeg har tit, jo, jeg går nogen, men det er jo sådan, mit liv er nu. Jeg har det pisse varmt og ingen penge, og så sidder jeg måske og spiller spilleautomater en halv dag. Og så skal jeg op, ikke lige at få svaret mig det samme, men inden for en dags tid. For at se.
Nej, det går rigtig godt med min kaskredit. Jeg har simpelthen fået halveret min kaskredit. Jeg var på minus 17.000, da jeg simpelthen stoppede. For lidt over to måneder siden. Jeg var minus 17. Jeg har simpelthen lykkedes for at sat 7.000 ind. Så med de sidste 2.000 her for nogle dage siden, det kom jo så desværre fra det der nye online-lån. På 160% renter. Så det er ikke så godt. Men jeg må bare acceptere, at det er som det er. Jeg har lånt de penge, og jeg fik altså også indfriet kviklån på 2.000. Jeg fik sat de penge der er ikke sådan væk. Jeg har altså sat 2.000 ind på mit kaskredit. Og jeg har også betalt et af afdragene på 1.250. Så 5.200 af de penge er altså brugt til at nedkomme noget andet gæld. Og så har jeg så et par 1.000 kroner ekstra. Gæld og renter. Det bliver så en 1.500 kroner ekstra i renter over 5 måneder. Plus det, jeg skal afdrage, så... Yes, jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre her, når jeg får min YouTube. Det er så sidste gang, jeg får over 1.000. At jeg tror, at enten skal jeg sætte 1.000 ind på mit kaskredit, eller så skal jeg betale det, der afdrag på. 1.200 kroner, men det er det, selvom jeg sætter 1.000 ind på min kaskredit, og selvom jeg skal betale til 1.200, jeg har jo stadig den mulighed, at jeg går ned og køber en pose mad for et par hundrede kroner på min kaskredit. Eller må jeg simpelthen bare indse, jamen jeg kan ikke have det luksus nu, og beslutte mig for, jamen jeg kan ikke, jeg vil ikke bruge penge på min kaskredit. Det kan jeg så bare ikke gøre, fordi min økonomi er så presset, at jeg vil blive nødt til at bruge måske et par hundrede kroner hver måned på min kaskredit til at købe mad Netto eller et eller andet der. Men jeg prøver lige at undgå det, fordi jeg har stadig mega meget pasta. Jeg har ris og kød i fryseren fra min YouTube channel, så... Men jeg har pålæg og jeg har brød tilbage, det har jeg så også til oktober. Så... Yes, så jeg tror lige til oktober, jeg må lige bruge 1.250 til at betale mit afdrag for november. Sådan jeg har det nye online-lån. Jeg mangler 5 gange 1.250, så... Jeg tror bare, jeg bliver nødt til at betale for oktober, og så må jeg, hvis jeg har 1.000 kroner tilbage til mad, så må det bare være sådan. Og så må jeg spise ud. Det mad, jeg har i oktober, så på en 1.000 kroner sædel. Så må jeg vente lidt til 25. oktober, der måske kommer lidt YouTube-penge. Men der vil jeg jo rigtig gerne igen, hvis der nu kommer 800-900 kroner, så vil jeg rigtig gerne sætte 600-700 kroner ekstra ind på min kaskredit. Så men det må jeg lige finde ud af. Yes. Men kan I have en god weekend. Jeg vil bare hjem og spille de der spiller. Jeg ved ikke hvad jeg skal lave. Jeg vil hjem i min lommer lejlighed nu. Og spille på de der demo. Og så vil jeg uploade det. Og så vil jeg se Netflix. Så nok så dagen går. Jeg har de frikadeller jeg skal lave i aften her. Så mit liv er altså meget anderledes end andre YouTubers, kan man så sige. Så det er jo på grund af, som jeg har det, min alder og min økonomi og sådan ting. Så min økonomi har været ødelagt i mange år. Jeg kan ikke rigtig noget. Jeg har hverken kørekort. Jeg har ikke kørekort og bil, som mange andre. Og jeg er ikke nogen rig YouTuber. Jeg er jo bare en pensionist, der laver videoer for sjov. Så det har jeg tænkt mig at fortsætte med. Yes, kan I have en god dag også. Og yes. Men jeg skal nok klare den, fordi jeg betaler mine regninger, og så længe jeg gør det, jeg betaler mine regninger og lån, så må jeg bare leve af, hvad der er sådan tilbage. Og så på et eller andet tidspunkt, så kommer jeg igennem det her. Det kommer bare til at tage lang tid. Det kommer så til at tage de der indtil 1. februar 2021. Men der er også snart kun under et år til det. Yes, nu har jeg snakket nok her. Nu vil jeg køre hjem og koffe.